skæl og krabber, krabber og hvad hedder sådan nogle muslinger, muslinger, krabber og blæksprutter og sådan noget. Det skal være afskyeligt for jer, dem må I ikke spise deres kød, og I skal betragte deres osler som afskyeligt. Alt de vandet, der ikke finder skæl, skal I regnes for afskyeligt. Følgende fugle skal I betragte som afskyeligt. De må ikke spises, de er afskyeligt. Ørnen, munkegriben og lammegriben. Glenten, de forskellige falkarter og alle de forskellige ravne. Og strus og natuglen og måge. Så må man ikke spise måge. Det tror der ikke, der er mange, der gør. Jeg ved ikke, jeg tror, man kan nok spise en måge. Man kan lave sådan en stegt måge. Ligesom en kylling. Jeg tror ikke, men jeg tror, det smager. Man må ikke smage nogen af det samme. Forskellige høgearter, hornuge, fiskepelikan, skovhornugle, slørugle, pelikan, osselgriben, storken. Du må heller ikke spise stork. De forskellige hejre, hærfugle og flagmus. Alt kryb, som har vinger og går på fire ben, skal I regnes for afskyeligt. Kryb, der har vinger og fire ben. Hvad kunne det være? Af det kryb, som har vinger og går på fire ben, må I dog spise følgende. De, som har springben over fødderne, så de kan springe hen over jorden. Af dem må I spise følgende. De forskellige arter vandregræshopper, solarm græshopper, hargold græshopper og hagab græshopper. Alt andet kryb, som er vinger, går på fire ben, skal I regne for afskyeligt. Det er de dyr, I bliver urene ved. Enhver, der rører ved øjslet af dem, er uren indtil aften. Enhver, der bærer et øjslet af dem, skal vaske sit tøj. Han er uren indtil aften. Alle dyr, som har spaltet hoved, men ikke har kløft, og som ikke tykker drøv, skal I regnes for uren. Et hvert, der rører ved dem, bliver uren. Alle firefodede dyr, der går på poter, skal I regne som uren. Det er jo simpelthen hunde og katte. Hunde og katte. En revær, der rører ved et øjsel af dem, så det er ikke sikkert. Jøder, de jødiske hjem, de holder nok ikke hunde og katte som kæledyr. Og kaniner og har sådan noget. Alle firefodede dyr, der går på poter, skal de regne for uren. En hver, der rører ved et øjsel af dem, er uren indtil i aften. Den, der bærer et øjsel af dem, skal vaske sit tøj. Han er uren indtil aften. Vi skal regne dem for uren. Jeg tror, at araber er vist heller ikke så vilde med hund. De bruger hunde som, altså som skældsord. Din hund. De beskidte hund. Følgende kryb, der kryber på jorden, skal de regne for uren. Muldvarpen, musen, de forskellige arter, firben. Gekko, kora firbenet, murgekkoen, romet firbenet og kemelonen. Blandt alt kryb skal I regne dem for uren. Enhver, der rører ved dem, når de er døde, er uren indtil i aften. Og hvis et dyr af den slags dør og falder ned på nogen, bliver dette urent. Enten det er en ting af træ, eller det er klæde, eller skind, eller sæk, en hvilken som helst brugsgenstand. Det skal lægges i vand og urent indtil aften. Så er det rent. Hvis dyret falder ned i en lærkar, bliver alt, hvad der er det, urent, og I skal knuse karret. Kommer der vand derfra på noget, der må spises af dette urent,
Og alt hvad der må drikkes er urent i alle dens slags kar. Hvis et ossel af den slags dyr falder ned på noget, bliver dette urent. Er det en ovn eller ildsted, skal de rives ned. De er urene, og I skal regne dem for uren. En kilde eller en cisterne med vand forbliver derimod ren, men den, der rører ved øjslet, bliver uren. Når et øjsel af den slags dyr falder ned i noget korn, der skal bruges til usæd, forbliver kornet rent. Så der er sådan nogle særregler. Det er ikke sådan, at alt deres såsæd, at der ligger en død mus, så skal de smide alt deres såsæd ud. Det har der nok lige været at stramme den lidt, så det er så lige lavet nogle særregler. Når en øjsel af den slags dyr falder ned i noget korn, der skal bruges til usæd eller såsæd, forbliver kornet rent. Men hvis der er kommet vand på kornet, og et ossel af den slags dyr falder ned i det, skal det regne for urent. Når et dyr, som I må spise, dør, er den, som rører ved osselet, urent indtil aften. Den, som spiser af osselet, skal vaske sit tøj. Han er urent indtil aften. Jamen, ja, det jeg tænkte på med de der sumer, de har sikkert de har haft et hav af regler. Havregler også for at ofre ting og sager og rene uren. De skal ofre de offer øl og korn og alle mulige ting og sager. Når et dyr, som I må spise, dør, er den, som rører ved øjslet uren indtil aften. Den, som spiser ved øjslet, skal vaske sit tøj. Han er uren indtil aften. Den, der bærer øjslet, skal vaske sit tøj. Han er uren indtil aften. Alt kryb, der kryber på jorden, er afskyeligt. Det må ikke spises. Intet af det, der bevæger sig på bue, eller som går på fire ben, eller på mange ben, intet kryb, der kryber på jorden, må I spise. For det er afskyeligt. I må ikke gøre jer selv afskyelige ved noget kryb, der kryber. I må ikke gøre jer urene ved dem og blive urene ved dem. For jeg er Herren jeres Gud. I skal hellige jer og være hellige, for jeg er hellig. I må ikke gøre jer selv urene ved noget kryb, som rører sig på jorden. For jeg er Herren, som førte jer op fra Egypten for at være jeres Gud. I skal være hellige, for jeg er hellig. Så det er meget, de gentager så meget sig selv. Det er tit, de gentager. Det var loven om dyr og fugle, og om alle levende væsener, som rører sig i vandet, og om alle væsener, som kryber på jorden. Så I kan skille det urene for det rene, og det dyr, der må spises, for dyr, der ikke må spises. Så er vi simpelthen kapitel 12. Der er simpelthen, hvor meget er der? 27 halvdelen, det er jo så 14, du simpelthen snakker halvdelen igen. Og kvinder er sikkert også urene, når de har menstruation og sådan. Loven om barselskvinders urenhed. Herren talte til Moses og sagde, sig til israelitterne, når en kvinde er gravid og føder en dreng, er hun uren i 7 dage. Hun er uren lige så længe som under sin menstruation. Altså kvinder også urene, når de er menstruation. På den 8. dag skal drengens forhud omskæres. Og i 33 dage skal hun blive hjemme, mens hun har sin renselsesblødning. Hun må ikke røre ved noget helligt, og hun må ikke komme ind i helligdommen, før hendes renselsesdage er over. Så 33 dage er hun efter fødsel, er hun sådan lidt uren. Hvis hun føder en pige, så er hun simpelthen uren dobbelt så lang tid. Hvis hun føder en pige og uren 2 gange 7 dage, så uren er 14 dage. Ligesom under sin menstruation. Og i 66 dage, simpelthen nærmest 2 måneder,
Jo, 2 måneder skal hun være hjemme. Så det er jo nærmest 3 måneder. Så er 14 dage, hun er hun totalt uren. Og så 66 dage, det er jo simpelthen plus 14, det er jo 70, 80, 80 dage. Det er altså næsten 3 måneder. 66 plus 14, det er jo så 76 plus 4, det er 84 dage. Hvis hun føder en pige, er hun uren 2 gange 7 dage, 14 dage, ligesom under sin menstruation. I 66 dage skal hun holde sig hjemme på grund af sin renselsesblødning. Når hendes renselsesdage er forbi, så vil efter en søn som efter en datter, skal hun bringe et år gammelt lam som brandoffer og en duunge eller turteldue som sønoffer. Hun skal bringe dem til præsten ved indgangen til åbenbaringsteltet. Han skal ofre det for Herrens ansigt og skaffe hende soning, så hun er ren efter sit blødning. Det var loven om en kvinde, der føder en dreng eller en pige. Men hvis hun ikke har råd til et lam, skal hun tage 2 turtelduer eller 2 duunger. Den ene til brandoffer, den anden til syndoffer. På den måde skaffer præsten hendes soning, så hun er ren. Så kapitel 13. Loven om spedanskhed. Herren talte til Moses og til Aaron og sagde, når et menneske på sin hud får en hævelse eller udslæt eller en lys plet, og det kan være et angreb af spedanskhed, skal han føres hen til præsten Aaron eller til en af hans sønner. Sønner præsterne. Præsten skal undersøge det angreb sted på huden, og hvis hårene på det angrebne sted er blevet hvide, og det angrebne sted viser sig at ligge dybere end huden udenom, er det angreb af spedalskhed. Og så skal præsten, når han har undersøgt det, erklære ham uren. Hvis det drejer sig om en lys hvid plet på hans hud, og den ikke viser sig at ligge dybere end huden, og hårene ikke er blevet hvide, skal præsten isolere den angrebne i 7 dage. Den 7. dag skal præsten undersøge det angrebne sted. Hvis det så viser sig, at det er uforandret, og angrebet ikke har bredt sig på huden, skal præsten isolere ham yderligere 7 dage. Den 7. dag skal præsten på ny undersøge det angreb på stedet, og hvis det viser sig, at det er blevet mat, og et angreb ikke har bredt sig på huden, skal præsten erklære ham ren. Det er udslet. Han skal vaske sit tøj, så er han ren. Men hvis udslettet alligevel breder sig på huden, efter at han har lavet sig undersøge hos præsten for at blive erklæret ren, skal han på ny lade sig undersøge hos præsten. Præsten skal undersøge det, og hvis det så viser sig, at udslettet har bredt sig på huden, skal præsten erklære ham uren. Det er spedalskhed. Når et menneske bliver angrebet af en spedalskhed, skal han føres hen til præsten. Præsten skal undersøge det, og hvis det viser sig, at det er en hvid hævelse på huden, og at hårene er blevet hvide, og der danner sig et dødt kød på hævelsen, er det kronisk spedalskhed på huden, og præsten skal erklære ham uren. Han behøver ikke isolere ham, for han er uren. Men hvis spedalskheden bryder frem på huden, og så vidt præsten kan se, dækker hele huden på det angrebne fra top til tå, skal præsten undersøge det. Hvis det så viser sig, at spedalskheden dækker hele kroppen, skal han erklære den angrebne ren.
Nå, så må man sige, man er spedalsk totalt, helt hvid og spedalskhed, som en ekuring. Skal præsten undersøge det, hvis det så viser sig, at spedalskheden dækker hele kroppen, skal han erklære det angrebets ren. Han er blevet hvid over det hele, han er ren. Og så snart der viser sig dødt kød på ham, er han uren. Præsten skal undersøge det døde kød og erklære ham uren. Det døde kød er uren.